Hej, og velkommen til smagningen af øl fra min smagskasse. Norse Trails fra Ale Farm og Hobson Hayes. Det er en kvajk, dobbelt IPA med Idaho 7, Galaxy og Citra BBC humle. Nu har den her øl fået lidt tid på banen, så den har nok udviklet sig lidt i en mere måske frugtigere note. Det der er ved det, når man tapper øl, så kan man godt komme til at stresse det en lille smule, så kan det også kan der sådan lidt en lidt hvad kan man kalde det? Green kalder man det, sådan lidt ung smag. Så nu bliver det spændende at se, hvad vi får i den her. Inden jeg vil åbne, så vil jeg præsentere det glas, jeg drikker af. Som I ser i skrivet, så anbefaler jeg, at man har et teko eller et snifterglas, så har man sådan, så man ret godt dækket ind. Og her, der har du tekoglasset. Rigtig, rigtig fint all-around glas. Det er perfekt at slykke glasset rundt i, og så udformer det. Således at, hvad hedder det, her kanten af glasset, det bliver meget, kan man sige, det tynder ind, så det indkapsler aromaerne og fanger, hvad hedder det, ja, aromaerne, så de kommer direkte op i ansigtet på dig. Den humle, som der bliver brugt, primært det er Idaho 7 humlen, og jeg spørger mig at se, om den stadigvæk har det her punch, som den havde, der smagte den her øl første gang. Og selvfølgelig så bruger den jo også Horningdale kvajken. Og men lad os lige prøve at åbne den en gang og se, hvad den byder på. Først så kan vi lige kigge en gang på selvfølgelig farven og gennemsigtigheden. Jeg vil så faktisk sige det sådan, at den er mindre hazy, end den var til at starte med. Den er stadigvæk uklar, og den har en rigtig, rigtig fin gylden farve. Jeg mindes, at den var en lille smule lidt mere sådan, ikke rødlig, men det var også lidt mere West Coast IPA til at starte med. Lad os prøve at lukke til det. Slyng glasset, så det sagde frigiver sådan CO2 i øllet. Det er med til at fremme de her sådan, aromaer og få dem ført op i glasset. Så lad os lige... Jamen, der er simpelthen der er tryk på fra med de tropiske frugter. Der er en lille smule af det her sådan, så nåletræ harpix. Jeg synes ikke, den er så mullet eller så earthy, som man kan sige det, som den var til at starte med. Den virker til at være sådan, hvad kan man sige, settled, den er modnet rigtig fint. Der er rigtig fin karakter af grapefrugt, der er karakter af den her sådan fersken, der ananas. Og det er meget karakteristisk for de humletyper, som der er valgt. Måske. Den er ikke så løjet mere, og jeg ved godt, jeg har hørt meget fra min smagsnote omkring løg. Men det er jo faktisk sådan, at nogle af de her sådan, typer, deep eller IPAs, der ønsker man faktisk en lille smule af de her sådan lidt herbaceous, kan man vel kalde det, lidt løjet. Og det er sådan lidt mere lidt forårsløg, sådan en porre fornemmelse. Ja, nå, men lad os da prøve at tage ud i det, og skål! Meget mere tropisk humle, end den var til at starte med. Men jeg fornemmer stadigvæk Idaho 7 humlen i front, og det er den der stjerne. Det du får fra Idaho 7, det er den her sådan klare, frugtige note, en lille smule sådan sort te, og så får du den her sådan, hvad kan man sige, piney resinous, altså sådan nåletræ, lidt harpix. Mange vil beskrive det som dank, og til jer, der ikke ved, hvad dank er, så er det den her sådan følelse af marihuana. Kort sagt, den er ikke så bitter, følelsen, som den var til at starte med. Den er modnet sindssygt flot, den her. Jeg er rigtig stolt over at kunne have den her øl her med i min smagskasse, fordi den symboliserer noget super smukt, synes jeg. Og det var også det, som der var hele hypen omkring den til at starte med. Det var faktisk, at Hobson Hayes, der har brygget den her øl sammen med Ale Farm, han er simpelthen bare en kanondygtig brygger.
Hans øl har været meget efterspurgt, men eftersom at Kim fra Hobson Hayes, han jo ikke har mulighed for at kunne lave øl til formål og sælge det, så har han måtte, give det væk indtil videre. Der har været stor efterspørgsel på at få gaver fra Kim, men vi er nu større, der har været heldige. Jeg har blandt andet været heldig, og det er høj klasse, han laver. Så et elfarm, de valgte at spørge, om han har lyst til at lave et collab med dem. Det er fantastisk. Det er nok efter min mening en af de bedste elfarm deeper, jeg har fået. Jeg skal sige, det er en kvajk deeper. Fordi den bedste deeper, jeg har fået, det er en anden en. Men med kvajkgæren og med Idaho 7 og mundfylde og altså det hele, det spiller. Det er en mega lækker øl. Og jeg glæder mig til at høre, hvad du synes om den. Når du har smagt din øl, så tag gerne mig og tag gerne din øl. Og så deler vi dit opslag, og du er hjertens velkommen til at så sende kommentarer. Du er hjertens velkommen til at spørge om ting. Jeg er der for at hjælpe. Det er derfor, jeg har Hopskål Beer Guide. Så men, endnu en gang, skål, og tak for, at du har købt kassen. Håber, du er glad for den.